køre champagne, køre champagne. Woo! Det lærer jeg nu. Altså klokken 10 om formiddagen, men det er da frisk. Vi skal da fejre, at du er kommet hjem fra Silent Retreat. Yeah. Gud, hvordan var det, jeg slet ikke spurgte om? Jamen seriøst, det var så rædselsfuld, mand. Jeg tog videre efter 2 dage, så dum. Men lad lige være med at sige til Gustav. Han går helt vildt med op min æg hele tiden. Jeg kan ikke overskue det. Det er så mærkeligt. Vi skal også fejre, at vi skal lave film. Ja. Yeah. Med fucking Christian Taftrup. Det troede du også. Ja, det var også mig, der glemte. Den har jeg lige glemt at sige. Laura, ja, det er fordi, da vi var... Jeg fik en... Altså, jeg får det virkelig lort lige nu. Oj. Altså, er du okay, Laura? Jeg har lige lidt kvæl. 2 sekunder. Hvad er det der? Okay, jeg har det bedre nu. Puh, det var lige... Okay. Køge champagne. Yeah. Champagne. Jeg skal altså ikke have noget penge, Laura. Vi skal ud og tage billeder, mand. Okay, det vil gerne have. Ja. Nå, jeg tror, det er i gang. Hej. Lang tid siden. Ja, for pokker. Hej, hvor hyggeligt. Vi sad ved sådan en anden tid. Hej, hej. Vi venter. Hej, jeg ved godt, hvem du er. Hej. Nej, Laura. Det er Trus. Hej, Trus. Hvordan går det? Det går rigtig godt. Vi ligger med at tage billeder lige nu, så vi er lige sådan helt i zonen. Nå, fedt. Ja. Nu er du altså lige med på. På Nips-kanalen. Ja, det er på vores... Det er vores YouTube, jo ikke? Okay. I har en YouTube? Ja, ja. Okay. Er det sådan lige startet, eller hvad? Altså, nej. Altså, vi har... Nips-kanalen. Hvad snakker I om der? Skal du filme noget her senere også? Til din? Ja, altså, jeg laver lidt til min egen kanal i dag. Hvis du gerne vil have det, så vi kan sagtens hjælpe dig lidt at være med. Altså, det kan vi sagtens klare. Okay. Så det... Det giver dig noget andet, end hvad du ellers med meget andet. Andet, men ja. Ja. Jo, helt sikkert. Ja. Fedt. Ja. Det kan godt være, at vi lige hurtigt bare lige skal blive færdige først. Og jeg så synes, kan vi det måske... går det at lige blive færdige her. Ja. Hvad går du ellers at lave? Så måske skal vi bare gå ud, så kan I lige få taget billederne færdige. Så hvis I lige går i make-up'en, piger, så har jeg tid til at bagefter. Men altså prøv at jeg synes, du er virkelig mega sødt af jer. Så god, altså. Vi snakker bagefter, ikke sådan vel? Er det dårligt? Laura, du skal ikke blive det også. Det er fucking Julia Sofia. Jeg er klar, hvad det kan gøre. Jeg ved ikke, hvem det er. Prøv at, hvis man drikker en halv flaske champagne fra Indre By til Østerbro, så får man det måske. Ej, det må du selv lige med, Laura. Skal tage nogle billeder? Det er lidt vigtigt, ikke? Jeg synes, den her chance, den fucker du fandme ikke op, Laura. Det mener jeg, altså. Er jeg fandme blevet brun, Laura? Ja, du er virkelig brun. Jeg er også meget bleg. Sådan der. Ja. Jeg kan slet ikke lukke mine bukser. Prøv at se her. Det er som om bukserne er krøbet, men kun for oven. Så ikke det noget at gøre med, at du spiser virkelig mærkeligt på tiden. Jeg er lidt opbrugt, måske, der. Ej, det går så godt. Gider du ikke lige tage den? Jeg skal lige ud til det der. Tag den. Hælder den ind? Jo, Julia er også. Hun er bare lige... hun er bare lige gået væk et øjeblik, så nu tager... Hun sov hos mig i nat, men nej, altså hun kom hjem i nat og sov. Hun sover ikke hos mig i... Jo, hun skal sove hos mig også i nat. Så... Og i overmorgen. Ja, så det vil sige 2 nætter. Og så kan ham og Cooper bonde. Og så kan ham og Cooper jo også... bonde, ikke? Eller dig og Cooper kan bonde. Nej, der er ikke nogen problemer overhovedet. Ej, alt er godt. Alt er godt. Super godt. Alt er super godt. Okay. Hej. Okay, du ser meget bleg ud. Skal. Og helt svedig. Ej, det skal du lige dække lidt. Det er sved også, tror jeg. Godmorgen. Vi starter dagen med lidt medister. Jeg skal ud og lave plakatfoto sammen med pigerne i dag. Så er det jo godt, men... En god og sund start på morgenen. Jakob, du skal også spise det. Nej, altså bare ikke. Det er ikke klam. Ja. Det er da ikke klam. Fint, Julia. Kig kamera. Super. Godt næg. Laura, er du med? Nå, tag det lige så. Ja, det er dumt. Du er sådan en power-kvinde. Du skal bare ud og skrue. Det er super godt. Det der. Hej. Jeg vil bare lige sige tak for i dag. Super arbejde. Ja. Tak for i dag, Pia. Og held og lykke med det hele. Skal vi lige nå at lave den der video til din kanal? Vil du ikke gerne have det, tænker på? Nå, sure. Skal vi gøre stille os? Måske hvis I bare bliver siddende, så tror jeg, jeg tager noget her. Fedt. Ej, det skal Hey, friends. Hej. Lige nu der sidder jeg med pigerne fra Nips. Nips-kanalen. Ja, yes. Nips-kanalen. Og vi vil bare lige sige hej. Er hun okay? Det er hun bare drukket helt vildt meget. Jeg tror også, jeg skal kaste op. Ej, ikke. Det var sgu udenom hende. Ja, vi filmer bare lave det igen med os. Det tror jeg altså ikke, jeg kan filme. Det, jeg bryder mig bare ikke så meget om at have det med, tror jeg. Du kan bare skyde udenom hende, hvis du bare tager os. Det synes ikke, det er så rart. Jeg er så tæt på at være med på hendes kanal. Er du klar med det? Er du klar med, hvad det kunne have betydet for os at være med på hendes kanal? Kan vi ikke bare køre videre uden hende, hvis det er?